Jeg skal lige allerførst høre, hvad er dit navn og titel? Mit navn det er Ole Skytte, og jeg er sektionsleder i Københavns Energi i Bynet Vandforsyning. Ja. Hvordan staver du dit navn? SKYTTE. SKYTTE, Ja. Ole Skytte. Okay. Og kan du fortælle os, hvad det er, der er sket her i nat? Jamen det, der er sket her i nat, det er, at vores bytrykstyring, det er de pumper og computer, der styrer trykket rundt i byen. De er simpelthen frosset. Så i stedet for at have 40 meter vandsøjle, som vi normalt har herinde, så har vi haft 48 meter vandsøjle i et par timer rundt i København. Og det gør altså, at vores gamle rør ikke kan holde til det, og så springer de væk, som det der er hernede. Og hvad er I i gang med nu? Det vi er i gang med nu, det er at grave fri, så vi kan skære et stykke rør ud og lægge et nyt stykke rør ned i det her hul her. Men det er jo andre årsager rundt omkring. Så. Og hvor lang tid går der før, at trafikken og alting er normaliseret her? Så her på Nørrebrogade, afhængig af hvad kommunens vejmand siger, så kan der gå et pænt stykke tid, men forhåbentlig over middag i løbet af eftermiddagen, så skulle det være normalt her igen. Det er super. Jeg var lige hurtigt. Kom